I denne uge i Murermænd vil vi lære de to murer, Claus og Jonas, at kende. Vi følger dem i 3 uger for at blive klogere på, hvordan murermænd er. Dette er første afsnit. Yeah. Mama ko, mama sama, kamakusa, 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 mama ko, mama sama, kamakusa. Samakusa. Det her, det er Claus. Han er murermester og en rigtig frisk mand. Han er 44 år, vokset op i Cameroon og gået på Herlufsholm kostskole. Det her, det er Jonas, eller skal vi kalde ham Håbløse Jones. Han er 31 og er Claus' murarbejdsmand. Han er afghaner, tidligere soldat, elsker fest og damer, har lidt problemer med at møde til tiden, dog altid glimt i øjet. Claus og Håbløse Jones er i færd med at mure et hus færdigt i Bagsværd. De har 14 dage til at færdiggøre huset. Må de når det? Jonas, I'm fucking impressed. Det er faktisk første gang, at du bare går i gang med at bare isolere, uden jeg har sagt noget til dig. Jeg er virkelig, det er jo træt af hyggeligt. Jeg er virkelig lige ved at græde, ikke? Jeg får lidt fugt i øjnene, der bare jeg ser dig. Hvad laver en murarbejdsmand egentlig? Jeg render bare rundt der og laver blandinger til chefen der, og river ned og kommer med sten til ham og alle de der små ting der. Du ved. Det er de andre, der ikke gider at lave, det er det, jeg laver. Det er vi glade for, Jonas. Tada. En murer er en håndværker, der opfører opmuring af mure og skillevægge. Faget som murer er et af de ældste håndværk, man kender til. Tilbage i oldtidens Egypten brugte man teglstensbygninger af ler, og i middelalderen vandt murerfaget stor respekt på grund af murermesterens kyndige murarbejde, og ikke mindst som følge af murermesterens arbejde med billed- og stenhuggeri, der dengang var en del af erhvervet som murer. I alt et fascinerende erhverv. Yeah. Hvorfor blev du murer, Claus? Jamen, jeg besluttede mig for at være murer, fordi jeg godt kan lide at arbejde fysisk. Altså, jeg kan godt lide at tage ud og bygge et eller andet, og kunne se på det, når dagen er omme, og sige, nå, der fik jeg sgu nået meget i dag, eller det kan du nok godt gøre bedre i morgen, eller... Ja. Hvorfor blev du murarbejdsmand, Jonas? Jeg skulle ikke den klogeste til matematik. Så jeg dummer bare konstant, ikke? Og så mødte jeg en, der hedder Claus, som jeg skulle være i praktik hos. Men han kunne ikke forstå, hvorfor jeg aldrig kom til praktikken, fordi jeg hele tiden dumpede, ikke? Okay. Og så manden siger, kom og arbejde for mig og sådan noget der. Du er for gammel til at sidde på skolebænken og sådan noget. Jeg tænker, fuck det, lad mig lige prøve ham en gang. Og nu hænger jeg stadig på ham. Og en gang mange år siden, jeg kan sgu ikke huske det, der havde jeg sådan en idé oven i mit hoved. Og i Afghanistan, det er fuldstændig bumpet. Der tænker jeg, jeg tager en dansk mureruddannelse, tager tilbage igen. Og så får jeg lige noget hjælp fra Røde Kors der, så jeg lige får danske kroner dernede. Og så bare lever som millionær nede i Afghanistan, ikke? Men så vågnede jeg sgu lige op lidt pludselig, jeg fandt ud af, den her verden, den er sgu hård. Okay. Hvordan mødte du Jonas? Mit bekendtskab til ham startede med, at de ringede til mig fra Københavns murerfagforening og sagde til mig, hey Claus, skal du ikke have dig en lærling? Vi har sådan en frisk ung mand stående her. Og så tænker jeg, ja, hvorfor ikke? Jo, men jeg giver det sgu en chance, ikke? Jonas? Ja! Så laver vi en møgbunke til mørtel og mursten her. Yes. Right here. Det vil selv være møgbunke. Ja. Er det dårligt at være murarbejdsmand? Nej, det er sgu ikke dårligt. Det er fint nok, det er luksus nok, men altså, som jeg siger igen, ikke? Altså, jeg skulle da hellere sidde på kontor, ikke? Står med en kaffe latten der, læser børsen. Ja. Claus og Jonas arbejder godt sammen, selvom Jonas ikke altid kommer til tiden, eller bliver væk en hel uge. De må virkelig have noget guld sammen. At vi har kendt hinanden i mange år, og altså, på trods af alt er Jonas jo meget loyal. Altså, hvis der ikke lige er noget fest, eller nogle stoffer, eller et eller andet åndssvagt,
der lige sådan får ham til at blive væk, ikke? Så spiller du bare smart, Claus. Jeg kan bare se på det, det der. Jeg kan bare se det, mand. Claus, siger du ryger en masse hash. Er der noget om det? Jeg er organer, mand. Jeg sidder på søvnmadrasser, mand. Og ryger hash, mand. Jeg spiser nødder. Forstår du, hvad jeg mener? Ej, jeg ryger bare lige en enkelt en, ikke? Eller to. Bare lige for at dulme smerterne, som Claus siger. Dulme smerterne. Jeg elsker det ord, dulme. Ja, men det dulmer. Jeg er helt sikkert der. Hash. Det aktive indholdsstof THC, som også er kaldet tetrahydrocannabinol, fremkalder en ros ved hjælp af indtagelse af hash. Det binder sig især til fedtvævet i hjertet, lunger og mildt og testikler eller moderkage. At være påvirket af hash kaldes ofte at være skæv. De synlige tegn på rosen er røde øjne, tørhed i mund og øget puls, hjertebanken, snøvlende tale og sløvhed i bevægelserne. Det kan føre til såkaldte grineflip, hvor den, der har røget hash, virker fnisende og euforisk, men det kan også føre til ubehagelig panikangst. Hash kan dog spores i kroppen i 4-8 uger efter indtagelsen. Hvad så, Jonas? Men er det ikke nemmere, at jeg lige selv gør det? Ej, hvor er der god, Claus. Ja. Hold kæft, mand. Shit. Jeg har lidt ud af, mand. Der lugter af remoulade. Nu må det vist være tid til frokost. Det er ikke bare første afsnit i dag, men Jonas har fødselsdag og fylder 31. Kan dagen blive bedre? Nej, så meget det. Rigtig. Fedt nok. Jo, tak. Der lugter af remoulade. Du putter remoulade på alting. Det skulle da rigtigt, mand. Nej. Jeg har da ikke set en eneste mad, du har lavet uden remoulade. Du må ikke simpelthen spise det. Nej. Det er jo rent fedt, du bare lige presser ind i tarmene der. Altså. Ja, brug det som sæbe. Det skal nok komme til at se godt ud om en uge. Fedt armhuler. Regne med det her, ikke? Altså, for det første er det fyldt med konserveringsmidler og... Rundt nu. Så bare lidt mayonnaise der med karry i, ved du? Okay, Jonas. Ja. Så siger vi det. Der er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Der er 10 E-numre i det her, ikke? 1. Og der er 19 gram fedt, altså 19% per 100 gram, eller 19 gram fedt. Så er der også kulhydrater. En masse. Det er faktisk endnu værre. Remoulade er en kold gul sovs af mayonnaise, tilsat for eksempel pickles, gule rødder, kapers og små stykker af syltet agurk. Ordet optræder for første gang på skrift i Danmark i 1853. Der er flere teorier om ordet remoulades oprindelse, men ordet stammer sandsynligvis fra fransk remoulade. Der skal hvidt brød til. Masser af karry i og chili. Prøv forgæves at lære Jonas nogle gode kostråd. Det går også fint, så længe vi er her. Så når han kommer hjem, så æder han bare falafel og pizzabrød og... Det er godt. Fan-fucking-tastic. Hvordan går det med maveplov? Luksus. Sæt noget varmt der. Ja, du er helt frisk. Top. Hvad skal du bruge den der Viagra, jeg gav dig i fødselsdagsgave til? Ja, der skal fandme misbruges den der. Den skal bare misbruges, den der pille der. Den skal udnyttes og misbruges. På det groveste. Okay. Men jeg ved ikke, hvor hvem min finder ud af. Skal du bruge den sammen med din kone eller din kæreste? Ingen af det, tror jeg. Så, drenge, nu har I vist spist, og Jonas, du har sikkert fået nok løg og remoulade. I mellemtiden er vejret jo også blevet godt, og solen er kommet frem. Nej, det lægger arbejde i weekenderne, det er min frihed. Freedom, prøv at sige det på engelsk, det der. I don't want to work in the weekends, that's my freedom. Nu er du til at overdrive, ikke, Fri? Nej, stærkt negativ. Ham alle hader, ham man læser med avisen på forsiderne. Men den gode af dem. Den gode i de dårlige. Kan du hvad jeg mener? I'm the good and the bad guy. Alle har det godt i mit dårlige selskab. Okay. Eller alle er i godt selskab i mit dårlige selskab. Så mener jeg.
Så skulle jeg lige lave sådan en zigzag, ikke? Sådan som man taler eller sådan noget. Rullefald. Jeg synes, det bilder mig ind, så kendte ordet ytringsfrihed før den der krise kom. Krise mig ass, men jeg har aldrig hørt det navn før. Ytringsfrihed. Ja, aldrig hørt det før. Det lyder totalt sjovt. at sådan en anden G-indvandrer taler Valbyen. Valbyen? Valbyen, det har jeg sgu aldrig hørt. Men det du taler, det er sådan noget... Yes, very strong. I come from Danmark. Det er danske, hvad det hedder. Ja. Det er dansk engelsk. Det er Valbyen. Der er godt den der... Hallo, kan I talk to Jens Jørgen? Det er sådan der reklame der. Den der. Jeg mærker, at jeg er træt for i dag. Jeg kan simpelthen ikke holde Jonas ud med. Nej, det er alkohol, mand. Det er alkohol, mand. That's a problem, mand. Få bare lige at sidde det rødvin. Nej, det der betyder okay, så er det godt, jo. Det kender jeg godt, den der. Fucking perker. Ja, helt sikkert, mand. Tak for dagen. Ja, så godt. Det var dig. I morgen, okay? Ja, selvfølgelig. Murmænd i næste afsnit. Der er problemer på byggepladsen. Ja, vi kommer til sådan en sted der, hvor Claus føler sig snydt. Vil Claus og Jonas blive ved med at arbejde sammen? Der er ikke noget at være nervøs for, Jonas. Næste uge, der skal vi feste, mig og Claus. Vi skal i byen. Mig og Claus. Så kommer han tilbage et kvarter senere med blod på t-shirten og blod på hænderne. Og rigtig, rigtig stolt. Jeg ved godt, det er snart 4 minutter siden, at I så mig sidst, men stadigvæk føler I det dybeste savn, når I hører mit navn. Claus, vi ses i morgen. Regn med, at jeg kommer 2 timer for sent som sædvanligt. Følg med i næste afsnit. Sama cosa.